spooktober med GameTest! Hej, velkommen tilbage til GameTest Spooktober! 31 dage, 31 spil og hele 31 videoer! Og i dag har vi taget spillet Silent Hill med. Oh my god. Ingen undertitel. Ingen undertitel. Nej, bare Silent Hill. Bare Silent Hill. Silent Hill. PlayStation. der skete jo lige noget med survival-spil. Lige før nullerne med da Resident Evil, det blev populært. Så skulle Konami sagbar lige med. Og de kom med Silent Hill. Ja, som virkelig ændrede hele den genre. Altså virkelig. Først tænkte man lige, et eller andet copycat. Men ja. det står virkelig på snak. Ja, hvad gør det anderledes fra Resident Evil? Ja, det er meget mere psykologisk horror i den her. Altså, der er folk, der banker på døre og vinduer, og vinduer klirer, og du hører underlige lyde, der sker. Og, det sætter sig bare virkelig tungt på en, synes jeg. Det gør det. Du går ned i tågen. Jeg går ud i tågen, ja. Men man leder efter sin datter, ikke? Altså, hvad sker der? Det er skræmmende, det er. Det er skræmmende, det er. Han har en datter, jo. Ja, det er værst det. Oh my god. Ja. Jeg gør det gravid. Ja. The horror, nej. The horror. Det var så intens, og man vidste ikke, hvad man lavede i den her by. Nej. Silent Hill. Hvad var det for en by? Og lige pludselig blev bare angrebet, og hele byen blev lavet om på et tidspunkt. Altså, det er virkelig et super fedt spil. Ja, jeg har også den der super fede intro, hvor man kommer ind til byen, ikke, og så laver den samme, som du siger det her. Ja. Og så løber man ned i den her, det starter med en gyde, så bliver det sådan helt rusten og sådan noget. Og så kommer de her formløse væsen efter en, eller tror jeg, det er kroppe. Ja. Og så kan man bare ikke undslippe, så bliver man bare slået ihjel. Ja. Og det var så stressende, det der med, at man bare bliver... Og man rent faktisk dør, ikke? Altså, man tænker, hvad sker der? Nu er det game over, og så er det bare en del af spillet. Er det jeres yndlingsspil i den her serie? Jeg må nok indrømme, at toeren er nok min yndlings i det. Men altså, etteren er virkelig god. Altså, hvis man skal sætte sig ned og prøve det for første gang. Altså, selvfølgelig er det lidt outdated grafik og sådan noget, men det holder. Det er virkelig godt. Ja, men helt sikkert, det er jo et spil, som man bør spille, og særligt her i oktober. Ja, altså. Lige præcis. Jeg synes personligt, Shattered Memories er det fedeste spil i serien, som er et remake af etteren, men uden kamp. Man skal bare løbe hele tiden. Du skal bare løbe. Ja, det er rigtigt, Det synes jeg var helt fantastisk, altså. Men generelt, det var en fed serie, fantastisk spil. Rigtig godt, Så følg med i morgen til en ny episode. Shit, det var ikke klart.